Kan I lige få lov at se dem igen? Mine små søde hamsterunger. Er de ikke bare søde? Det synes jeg, de er. Husk at like alle mine film ude på YouTube med det samme. Når I får tid til det, det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Sådan der.